mandag morgen. På med de store sko hernede, sagt. På med slankekuren, og hvordan gør vi lige det? Jamen, jeg står der op her klokken 6 i morges. Gjorde ungerne klar til at komme i skole. Så har jeg været i skole med ungerne. Nu er klokken omkring 8.00 mandag morgen. Så kommer jeg hjem, og da jeg stod op, har jeg ikke spist noget. Jeg har ikke drukket noget. Jeg har bare stået op og gået i bag børst tænder, og som man gør, så er jeg stadig med ungerne. Okay, så kommer jeg hjem nu her. Så har jeg gjort klar til morgenmad. Prøv at kigge med her. En lynhurtig, frisk vejrudsigt kunne vi også godt tage. Vi ved jo her, hvor jeg bor. Der står solen op her til venstre. Og det er jo der. Solen bliver vi ikke snydt for i dag. Det kan jeg allerede godt se på den dag her. Og de to planter, jeg har lige der foran i midten der, den der og den der, de skyer fuldstændig vildt. Og det bliver sådan nogle store træer, der kommer til at stå og skygge her i min have. Ej, det bliver så skønt. Jeg trækker mig lidt tilbage. Vi har roserne, der står derovre. Og mit køkken derovre. Og cyklen, den fik jeg lige vasket i går. Prøv lige at se en gang. Den er faktisk blevet rigtig, rigtig fin. Men i dag er det jo Nong Simsøen, der skal have besøg af nogle walkarounds. For se, den er bare ligesom ny igen. Satanemme flot, mand. Bare rigtig lækker. Rigtig lækker. Inden kørselen, også med solskin, og den har altså også været ren, hvis Christine ikke har været ude og rode i min sten derude. Den lille satan, hun roede rundt i min sten. Den her, den får lov til at stå lidt. Det er ikke nogen grund til at begynde at køre på motorcykel nu, når vi er ude og træne. Ellers så er det en dejlig morgen, masser af fugle i min have. Jeg tror sgu, de har masser af redder rundt omkring de træer der. Hvis jeg lige prøver at holde min kæft, så prøv at høre en gang. Der er ikke andet fugle lyre overalt. Nå, vi må hellere komme til sagen. I går var jeg jo til Valentine party ude med nogle venner. Og der spiste rent faktisk kun en fisk. Og nogle stegte grøntsager. Det var faktisk det eneste, jeg fik. Og så en lille smule seafood af fundet tallerken. Det var alt, jeg fik at spise i går aftes. Og så var jeg på vægten her i morges. Den står stadigvæk på det der 100, lige lidt under 110. Og det er jeg bare vildt glad for, at vi er under 110 allerede. Men jeg ved godt, det er væske. De første 3 kilo, det er væske, der smutter fra kroppen af. Men bare det, man får den følelse af, at det ryger ned i vægt. Og det er sgu lige meget, om det er væske eller fedt eller hvad det er. Bare vægten ryger ned. Jeg vil ind og lave mig en kande te. Jeg glemte lige at sige her på videoen, hvis du ikke går op i det her green tea, og du er pisse ligeglad med green tea og slankekur, så er den her video nok ikke helt noget for dig. Men mindre du godt kan bruge vejrudsigten og lige se solen, og så er vi over 20 grader allerede nu her i Thailand. Vi er nok på en 3-24 grader her om morgenen. Og det er ikke minusgrader, det er altså plusgrader. 3 æg, mit green tea, og så lige det salt at døbe i, så er det holdens morgenmad her mandag morgen. Og så er det sådan set ikke tage mere af jeres tid. Her i Thailand, der køber man en bak æg. Her er der en helt bak æg, hønseæg, 105 baht. En helt bak hønseæg, 105 baht. Ha' en god mandag, og så ses vi, når jeg kommer ind i Nong Sim søen. Så var det kap. Var ni, var nang kran tjao. Var ni, det er gammelang gai, men gang na kap. Jeg løg, sibet, jød, bad kilo, lung, tøn, 99 kilo, dame på dem, du, tam, yang, rej, na kap. Så tager vi den derfra ved Nong Sim søen i eftermiddag. Ha' en rigtig god dag. Så var det kap.